handle ind, Maria? Jeg elsker det. Min yndlingsbeskæftigelse er at se på alle de friske frugter og grøntsager. Nogle gange lader min mor mig endda vælge dem selv. Det er fedt. Jeg kan godt lide at vælge dem, der har en sjov form. Det er utroligt, hvor mange forskellige former og farver de kommer i. Ja, har du nogensinde forestillet dig, hvor frugter og grøntsager kommer fra? Jeg forestiller mig det lige nu. Mener du, de ikke kommer fra butikken? Nej, fjollet. De kommer fra naturen. Natur? Ja, lad mig vise dig. Okay. Når jeg siger hop, så hopper du, okay? Okay. Hey, pas på. Hvad skete der lige? Wow! Jeg har det fint. Kom nu, Peter. Stå op og sig. Wow. Er det æbler? Ja, æbler vokser på træer. Kan du gætte, hvilke andre frugter, der også vokser på træer? Appelsiner? Ja, du har ret. Appelsiner vokser på træer. Det gør pærer, citroner, limfrugter og endda grapefrugter også. Virkelig? Vokser alle frugter på træer? Ikke alle af dem. Wow. Sejt. Nogle frugter vokser på vinstokke. Ja. Som druer. Præcis. Fantastisk. Ja, druer vokser på vinstokke. Og andre frugter som vandmeloner, cantaloupe og honningmelon vokser også på vinstokke. Wow. Men hvad med grøntsager? Hvor vokser de? Wow. Alle grøntsager er forskellige, men de fleste af dem kommer fra haver som denne. Se! Alle de grøntsager dukker op lige fra jorden. Det er som magi. Det er ikke magi. Det er natur. Rigtigt. Naturen. Det var sjovt. Tak, Maria. Velbekomme, Peter. Nu hvor jeg ved, at frugter og grøntsager ikke virkelig kommer fra butikken, kan jeg også forestille mig, hvor de kommer fra. Lad os prøve det med de bananer. Okay, luk øjnene. Wow, jeg ser et banantræ.